Det tager cirka 8 timer at køre fra Togos hovedstad Lomé i syd og til den nordligste region Savanes. Turen går gennem fodlejre og på jordveje, før skolen og eleverne i Nord dukker frem. Je m'appelle Goussir Kamar, j'ai 12 ans. Je m'appelle Dadi Nadama, j'ai 10 ans. Je m'appelle Kombate Najalenga, j'ai 12 ans. Fra klokken 7:30 til klokken 12 har børnene i Nabusu undervisning. I skolen lærer de blandt andet historie, matematik og fransk. Fransk er et vigtigt sprog, som officielle papirer er skrevet på, og det er også det sprog, de snakker i radio og tv i hele Togo. Je m'appelle Douti Lamboni Parndam, j'ai 9 ans. Je m'appelle Koko Kojo, j'ai 10 ans. Dami Yatuti, j'ai 10 ans. Je m'appelle Lamboni Manipar, j'ai 10 ans. Klokken 12 er der middagspause, og børnene går hjem til deres huse. Nogle af børnene får mad, hvis der er noget, men der er ikke altid nok til flere måltider om dagen. Familierne på landet i Savanes lever af det, de selv dyrker på markerne, som f.eks. majs, gryn og jams. Og der er tit en eller anden form for grød på menuen. Je m'appelle Dambe Bate, j'ai 13 ans. Je m'appelle Kofi Amana, j'ai 12 ans. Je m'appelle Kwami Sugulu, j'ai 12 ans. I Togo er børnenes arbejdskraft vigtig, og det er for eksempel pigernes opgave at hente vand. Skolepigerne gør det i middagspausen eller efter skole. Je m'appelle Douare Nakunga, 10 ans. Gaurugu Lakotona, j'ai 11 ans. Olani Kanalan, j'ai 8 ans. Je m'appelle Komina Ngumba, j'ai 10 ans. Normalt skal eleverne i Nabusu i skole igen om eftermiddagen. Men hvis der er en festlig lejlighed, så viser møderne gerne i stedet for, hvordan man danser i Togo. Og så må de små søskende i hvert fald se på i mellemtiden. Je m'appelle Bantoli Dangbatif. J'ai 12 ans. Amadou Kabila, j'ai 10 ans. Damobe Timoyobe, j'ai 9 ans. Naba Souk, j'ai 11 ans.